Den blå hue er nok den hue, der giver dig flest muligheder, forstået på den måde, at man kan gå ud i erhvervslivet på kortest mulig tid. Sammenholdt med det, så kan man tage korte, mellemlange og videregående uddannelser. HX er en studentereksamen, som giver dig viden inden for samfundsøkonomiske og sproglige fag. Det er en studentereksamen, som du kan bruge på din videregående uddannelse og din fremtidige karriere. Drømmer du om at blive advokat, journalist, sygeplejerske, markedsføringsøkonom eller eksportingeniør, så skal du helt klart vælge den blå hue. Flere blå end røde studenter havner i det private erhvervsliv. Og så får de faktisk også en bedre løn. Her på Hans Gymnasiet Ribe skaber du rigtig hurtige venskaber. En af grundene til det er for eksempel, at vi har et rigtig godt miljø. Vi har også fredagscaféer og fester, som er med til at ryste hinanden sammen på kryds og tværs. Vi tager også på studieture. 2G tager til New York, og du kan faktisk gå med på helt op til 7 forskellige studierejser, inden du bliver student. Stationen ligger kun 2 minutters gang fra skolen. Bor du i Bramming, så tager det 20 minutter at komme i skole, og bor du i Rødding, så tager det 25 minutter med bus. Ribe er en fin by uddannelse i. Der er et godt miljø med både gode caféer og gode steder at gå i byen. Der er også mulighed for, at du kan gå til fitness, fodbold eller håndbold eller andre slags aktiviteter. Alle skolens klasselokaler de er rigtig dejligt store og rigtig dejligt lys. Det her det er vores café, hvor vi kan købe rigtig lækker mad og gode, hurtige snacks. Det her det er vores studietorv, hvor vi sidder rigtig meget af vores tid og arbejder. Det her det er så vores innovatorium, hvor der er rigtig lækker lys og lyd inde. Det her det er vores alrum. Det er her, vi holder vores fælles arrangementer, og det er også her, vi holder vores fester. Det er så her, vores forstander han er til. Hej Sune. Hvis du drømmer om en kort, mellem eller lang videregående uddannelse, så er den blå hue det rigtige valg for dig. Og det kan du få her på Hans Gymnasiet Ribe.